Jeg vil have mere blod. Sådan. Men der er ikke noget lige derinde. Nej, der skal også bare være lidt blod. Okay, jeg står lige og smører noget blod her på sengen, fordi vi har lavet sådan et skidt escape room. I spiludvikling. Og det er sådan lidt inspireret af sådan nogle scarehouses, så det er sådan temaet er sådan lidt uhyggeligt, at der er sådan en morder, der er sluppet løs. Vi arbejdede på det her projekt i 2 uger, tror jeg, sådan lige i streg. Og nu er det så jeg tror også det er 2 uger siden, vi opførte det sidst. Ja. Så det er et længevarende projekt. Og så har vi så lovet 15 pladser ud, og så har vi så lavet 3 hold ud af det, som kommer igennem i dag. Vi troede bare, vi fokuserede bare på, at vi skulle finde magnet i en af de der bokse. Var det svært? Ja. Men det var alligevel sådan, man fik hele tiden lige det næste. Det var virkelig, virkelig godt. Så det var, man nåede ikke at blive... Og så var vi foran til nummer 74, hvor der bare står til lykke på. Men det var virkelig godt lavet. Ja, det var virkelig godt lavet. Vi har rødstillet det hele. Ej, vi vil gerne kæmpe på. Desværre, der er ikke nogen, der har formået at løse Mortons gåder endnu. Men der er heldigvis 2 grupper endnu, der får chancen.